Thomas får et opkald fra stationen. En restaurant i centrum har ringet og klaget over en meget fuld mand. K2 back 3-1. Så her der kommer der en anmeldelse om, der er en fuld påvirket person, der sidder på en trappe foran en burgerrestaurant. Og det fandt man lidt generende, fordi der var både børn og familier, der gik ud. Så. Thomas er forpligtet til at rykke ud, selvom manden endnu ikke har gjort andet end at sidde på gaden i beruset tilstand. Jeg tror, at de opgaver, som vi får herover, ja, selvfølgelig kan de være banale, og måske ikke have så meget at gøre med lov og orden. Det er ligesom en service til medborgerne. Wait 1 second. All right, yep. Come on, let's stand up. Stand up. Get up. Oh, maybe not. Stand up. Take off your coat. Oh, you're... Yeah, well... Just sit him down. Let's take off his... You want to cuff him, or...? He's got to go with the medics. He's going to go with the medics? I mean, he's pretty... Not fair. Not fair? You're sitting here with all kids walking in and out. That's what's not fair. Relax. Have a seat. Ready? Dad. Have you been drinking this tonight? Altså, jeg skal love for, at han var påvirket. Han var fuldstændig væk. Han var helt stenet. Og uden at dog vide det, så er mit skyld, at det har ikke bare været alkohol. Der har så også været andre ting, der er blevet taget. Han var fuldstændig væk. Det er svært ved at tage kontakt med ham. What's your name? You. Var det vodka, Thomas? Var det vodka? Ja. Thomas vurderer, at manden er så fuld, at han skal en tur på hospitalet. Come on. Up. 1, 2, 3. Altså i USA i hvert fald, deroppe der er det ulovligt at færdes rundt på gaderne i så påvirket tilstand. Det er det faktisk også i Danmark. Det er der ikke så mange, der er klar over. Altså, hvis du er så påvirket, at det generer andre, så er det en overtrædelse af politiloven. Så kører de på hospitalet. Han var godt spillet. Så det der slørede blik, ikke? Han var helt væk.